Ulempen ved at køre en sag ved politiet kontra ligebehandlingsnævnet er, at bevisbyrden den er strengere. Det er sværere at løfte bevisbyrden for, at man har været udsat for diskrimination, fordi det påhviler anklagemyndigheden alene at bevise, at dørmanden har begået diskrimination. Man kan sige, at i Benjamins sag går der, som jeg husker det, cirka 3 år fra forholdet bliver begået, til sagen bliver behandlet ved domstolene. Og det er klart, det vanskeliggør sagen og løfte beviset i sagen. Det kan være rigtig svært at huske, præcis hvordan dørmanden så ud. For eksempel var han skaldet, havde han brunt hår. Og de her ting, der er mange ting, der er svære at huske, jo længere tid der går. Det er jo altid svært at spå om, hvad der ville være sket, hvis han havde indgivet en klage til ligebehandlingsnævnet. Men man kan i hvert fald sige, at sagen var nok blevet behandlet lidt hurtigere. De har en gennemsnitlig sagsbehandlingstid på 9 måneder, og det er klart, at beviserne er ofte stærkere, hvis en sag bliver behandlet lidt hurtigere. Vidnerne kan bedre huske, hvad der er sket.